Mange beskæftigede bruger FVU i forbindelse med, at man måske i mange år har drømt om et jobskifte eller en anden jobfunktion eller nogle andre arbejdsopgaver. Men det kræver nogle almene kvalifikationer. FVU kan bruges af alle voksne til at blive klogere på, hvad man kan på almene færdighedsområdet. For eksempel kan man tage en pejling i dansk og matematik, og på den måde blive afklaret omkring, hvad ens niveau er. Man kan også efterfølgende følge et kursus og et undervisningstilbud, hvis man har behov for det. Det er folk fra arbejdspladser, det er folk fra, der er henvist til måske jobcentre, altså som er ledige i en periode, og det er også folk, som af egen fri vilje søger undervisning, fordi man synes, man har et behov for at komme videre i uddannelsessystemet måske. Når man så har taget sådan et FVU-kursus og opkvalificeret sig eller fået opgraderet sin kunden, så kan det være, at man får mod på mere og også kan tage en eventuel uddannelse, der måtte kræves for, at man kan varetage et nyt job eller en ny jobfunktion. De almene forudsætninger, det er jo mange gange springbrættet til at komme videre med uddannelse. Både når vi taler om faglig uddannelse, men også i forbindelse med videregående uddannelse af enhver art.